Hej Anders. Den 22. kommer vi og spiller på Turbinen. I Anders, præcis. Vi går på Berlin. Og vi går på Berlin. Og vi har skrevet en masse nye sange. Som vi vil spille for. Ja. Jeg tror, det er lang tid siden, vi har været i Randers. Vi vil fremføre dem. Vi vil fremføre dem. Fremragende. Tonemalerier. Episke tonemalerier. Tonemalerier, sagt. Okay. Det bliver dejligt at vise jer noget nyt materiale. Det er længe siden, vi har været ude med så meget nyt til vores koncerter. Og bare roligt, vi spiller også det gamle. Vi noget spiller faktisk det hele. Vi spiller det hele. Det bliver en maratonkoncert. Vi spiller hits og nye ting. Ja. Hits og nye hits. Vi glæder os til at se. Turbinen den 22. november. Og not Turbinen. Turbinen og not Turbinen.